For at lave en spiral illusion har man brug for en gammel CD eller DVD, lim, en glaskugle og en spiral tegnet eller printet i samme størrelse som CD'en. Man putter lim på den matte side af CD'en og limer spiralen på. Derefter puttes lim rundt i kanten ved hullet i midten på spiralsiden. Glaskuglen placeres i hullet således, at den fungerer som håndtag, så man nemt kan sætte spiralen i gang med at dreje. Den drejer i meget lang tid. Pigen leger med snoretoppen, og man kan se, at spiralen drejer ligesom indad. Man kan lave en snoretop, som er noget større. Og som kan dreje i endnu længere tid. Pigen har en hvid plastik hjerne liggende, og så kigger hun på snortoppen, og når hun ser på hjernen, så ser den større ud, end den egentlig er.